Scheisse. Fuck, mand. Hold kæft, jeg overtager det bare. Hvad så der? Ja. Det får du også. Du får ikke til at sige det, det er også godt. Du ved, jeg er bedst. Jeg skal slås måske. Giv op. Nej, hvorfor skulle det? Fordi så går jeg. Jeg har ikke noget at give op for. Fordi så giver jeg op. Hvorfor skulle jeg give op? Fordi så går jeg fra dig. Jeg har sgu da ikke, det er ikke mig at starte. Ej, jeg vil lade dig græde. Du får mig ikke til at give op til, du kan ikke skide. Jeg kan alt. Du kan ikke få mig til at græde over. Du kan da så. Han kæft, hvor I sveder, mand. Finder du stadig ikke en bøs? Fik du tæv af, fuck, man? Nej, han kunne ikke få det til at gå ondt på mig. Kunne jeg godt. Jeg synes, Andersen havde ret med godt tag. Ja, men det gjorde ikke ondt, så du kan ikke bruge sådan noget, så jeg kan få det til at gå ondt. Ja, ja.